så havde jeg ikke fået det. Det er ikke særlig klogt. Nej. Jeg tror bare ikke, jeg behøver til at forklare det til dig. Mm. Det gør jeg mig. Jeg fucking hader, når folk brokker sig over sådan, hvordan. At det er dumt, at sidde og spille med, eller et eller andet, så jeg spiller for meget. Fuck, det er sygt det her. De nye stunt race er only fun. Jeg havde nogle Benjamin siger, at jeg bruger alt for mange forsøg på sådan en bane. Og så siger jeg, fordi det er sådan, at jeg ikke ville have nogen, som kunne klare en bane, som jeg sidder på i det her. Det er da ikke bare mig. Hvad? Det er da ikke bare mig. Der er ingen grund til, at folk hater det, fordi jeg har ikke gjort dig dit deres liv noget. Det er mig, der så spiller det. Like a week down here, alright? Jeg ligger på 13 pladsen, og vi skal gå ud over kanten. Hvad er det lige, hva'? Yes! Mmm! Fuck yes! Så er det, der kommer ind. Fucking... Hallo? Hold en sec. Fucking endelig.